Lad os så sætte i galop. Gabby, hvordan præcis skal vi få den sat i galop? Vi skal bare skubbe det her håndtag op og ned. Jeg skubber ned i den her side, og så skubber du den ned i den side. Fantastisk! Hvad med en lille cowboy-sang? Vi er de sejste cowboys, og vi er på vej. Vi skal sammen ud og redde vores ven. Se, hvor vi suser ud af sporet. Skubber op og ned, jeg synger med i kor. Det er en superfræs og hurtig racer, toptunet Dræsine. Det er den glitrende stenmine. Lad os komme ind og redde Eskebarn. Hold på hat og briller! Se, ret forud. Det er Eskebarn. Vi kommer, Eskebarn. Hop hurtigere. Juhu! Yeah! Jeg giver op. Lige meget, hvor meget vi prøver. Kan vi ikke komme op til Eskebarn? Eskebarns minevogn er virkelig hurtig. Men kobøjter giver aldrig op. Der må være en anden måde at stanse den løbske vogn på. Lad os tænke. Jeg har det! Vi er kobøjter. Ikke? Og hvordan fanger en kobøj en løbsk hest? Med en lasso selvfølgelig. Hold godt fast, Eskebarn! Det skal jeg nok! Jeg har den! Godt klar. Lad os så hale hende ind. Vi gjorde det! Yeah! Pyha! Jeg troede, jeg skulle suse rundt på sporene for evigt. I to er mine helte. Nå, tak, Eskebarn. Vi gjorde bare det, som kobøjter gør. Kan kobøjter godt lide at samle glitrende sten? De to her kan i hvert fald. Sejt! Nå, men tricket er, at man skal nå at tage stenen ned fra væggen, før den skifter farve. Er I klar? Ja! Yeah. Yeah. Jamen, så lad os komme i gang. Jeg skal bruge lyserød sten, blå sten og orange sten. Jeg samler de orange sten. Jeg tager de blå sten. Jeg har nogen. Jeg tager de lyserøde sten. Hov, der er en til. Åh, den skiftede farve til gul. Man skal være hurtig, når man samler ædelsten. Kan du få øje på en lyserød sten? Jeg har den! Tak! Godt klar. Hvordan går det med de blå sten, Gabby? Jeg har fundet to, men jeg vil gerne finde flere. Hjælp mig med at finde flere blå sten. Sig til, hvis du ser en af de blå. Flere blå sten! Jeg har dem! Hvor er de bare fine! Værsgo, Eskebarn! Tak fordi I hjælper med at finde alle de her sten. Jeg har tænkt mig at lave noget helt specielt med dem. Og vi glæder os til at se, hvad det er. Okay, venner. Er I klar til at tage hjem til krægerummet? Ja! Yeah. Hold på hat og briller!